Okay, der er to opgaver. Så når I er færdige med den første, så send den til mig på Facebook. Så retter jeg den, mens I laver den anden. Og så husk lige også at finde et billede til billedanalysen. Det skal I selvfølgelig også sende til mig på Facebook. I dag bruger vi Facebook i dansk, hvor vi har en reklamer. Maria giver os feedback på vores opgaver med det samme. Det kan jeg godt lide. Så ved jeg, hvad jeg skal gøre anderledes. Nogle gange sender vi opgaver frem og tilbage til læreren flere gange. Jeg giver feedback i timen i dag, så arbejder vi alle sammen med samme emne på samme tid. Hvis det er super konkrete opgaver, som noget med grammatik eller for eksempel noget om digtets formsprog, så kan jeg også godt finde på at uploade facitlister, så kan eleverne tjekke deres svar, om de er rigtige, når de har arbejdet med det.